忠心耿耿。深情一眼识破真伪，一心扫除妖精。啊，美猴王孙大圣，Æbekongen havde været ulydig mod de himmelske guder og lavet ballade i himlen. Som straf var han blevet spærret inde under de fem elementers bjerg, og her skulle han sidde i 500 år. Netop da de 500 år var gået, var præsten Xuan Zang blevet udpeget til at gå til Indien for at hente nogle hellige skrifter. Men vejen til Indien var lang og farefuld, og Xuan Zang havde brug for dygtige lærlinge på sin rejse. Han brød det hellige sejl på bjerget for at lukke Æbekongen ud, for Æbekongen havde overnaturlige kræfter, og så havde han en magisk stav. Æbekongen blev nu Xuan Zangs lærling, men Xuan Zang vidste, at Æbekongen godt kunne være ulydig. Derfor gav han ham et magisk gyldent bånd om hovedet. Båndet havde den egenskab, at så snart Xuan Zang sagde nogle bestemte ord, strammede båndet, og Æbekongen fik så ondt i hovedet, at han hellere ville gøre alt, hvad præsten forlangte, end at være ulydig. Med sig på rejsen havde Xuan Zang desuden Gris og Sandy, der begge havde særlige evner. De var også blevet straffet for ulydighed mod guderne og fik nu chancen for at forbedre sig. Men onde ånder forsøgte at forhindre rejsen, og nu skal I høre om nogle af de besværligheder, de fire rejsende kom ud for. Herskerinde, præsten Xuan Zang og hans lærlinge er på vej. Jeg har selv set dem. Hmm.
har du så set dem? En halv dagsmars herfra. Slå trommen. Væk mine ånder. Netop, og når vi har spist ham, bliver vi udødelige. Er du sikker på det? Ja, hvilke er vi det, domme? Så skal jeg snart få fat på den præst. Det vil jeg. Næh, mig. Hvordan vil du klare det? Lød dig. Ja, jeg skal vise dig. Skulle det være noget prale af din klasse på jord? Oh!
skrinen! I tror da ikke, I kan fange Xiang Chang med den slags barneleje? Altså, hvorfor tager du modet fra os? Vi gør det så godt, vi kan! Det er ikke godt nok. Skal jeg fortælle jer, hvem der er Xiang Changs første lærling? Nå? Hør så! Det er ikke nogen tilfældig lille præstemand. Det er abekongen! Der lavede ballade i himlen. Man siger, at man kan klare 100.000 himmelsoldater med sin kylden knippel. Ja, det var ham, der spiste alle udødelige spillerne. Han er farlig! Kan vi så slet ikke spise, Syren Tang? Tag nu ikke sårene på forskud. Jeg ved, hvordan vi kan fange ham. Se, mine kære rejsefæller, vi har i sandhed haft en vanskelig rejse, men se, hvor vidunderligt smukt her er. Det er en oase af fred. Hvad nu der smukke omgivelse? Jeg ved, at det er lidt sult. Det er jeg også. Hvem går ud og tigger? Mester, tigger jeg. Nej, nej. Lad hellere mig. I kan jo selv se, der ikke bor en sjæl i miles omkreds. Jeg bliver nødt til at tage til Sydhavet efter noget frugt. Ellers får vi ikke noget at spise. God idé. Åh, tag nu rigtig meget, ikke? Jeg føler mig faktisk meget svag, så skynd dig lidt. Pas nu godt på vores mester, og gå ikke fra ham, mens jeg er væk. Thank you.
Kan være i nød herude mellem bjergene. Hør mig, Noah! Hør mig, Noah! Det lyder som en kvinde. Hvem går hen og ser efter? Jeg gør, mester. Lad mig. Tag det roligt. Vær ikke bange. Jeg er bare en munk på rejse. Åh, nå, så du en munk? Ja, ja. Åh, min fod. Men hør, hvad er der sket? Jo, nu ser du. Jeg mødte en tiger for lidt siden, og så blev jeg så bange, og så faldt jeg og slog min fod. Jamen dog. Men tigerne åd dig altså ikke. Din fag. Hvordan kunne jeg tale, hvis tigerne havde ædt mig? Lad mig hjælpe dig. Kom nu, vær ikke bange. Men jeg kan da bære dig. Nej, tak. Hop bare op, kom nu. Det går ikke, nej, men bestemt ikke. Nå, så bliver vi dig. Jeg er snart tilbage. Bare vent her. Det er en kvinde. Hun mødte en tiger. Hov, hvor skal du hen? Frelse hende. Stop, tigeren er væk. Men hun har slået sin fod. Så jeg tænkte, mester, vil du låne hende din hest? Vi må være barmhjertige og parate til at hjælpe. Godt, så kom. Mester. Jeg hilser dig. Jeg har hørt, at du har været uheldig og har slået din fod. Åh, mester, det er ingenting. Den er rask nu.
Sikker hurtigt, du kom. Det er farligt at færdes her i bjergene for en enlig kvinde. Hvor er du på vej hen? Ak. Nu skal jeg sige dig. Jeg havde den sorg, at min mand døde for et år siden. Og nu vil jeg ofre i Tien Wang-templet. Mester, er du sulten? Næh, mange tak. Gris. Mester, kom dog med til Tien Wang-templet. Der kan I hvile jer og få noget mad. Fint. Det var en god idé, mester. Lad os gøre, som hun siger. Ja, hvor ligger det tempel? Ikke langt herfra, men jeg er jo på vej derhen, så hvis I følger mig, så er I der snart. Mester, hør lige her. Så vis os der vej. Mester, vi må vente til Abba er tilbage. Tja. Mester, kom nu med mig. Skynd dig nu at komme. Jamen, hør, stop. Hvem er du? Åh, hjælp! Hvad gør du ved mig? Dæmonen. Til plukfisk. Åh, hjælp mig, mester! Men Abbe, Abbe, stop! Hun er ikke en dæmon, hun er enke. Ha, hun er ikke nogen enke. Abbe, vent lidt. Du må da være tosset. En dæmon er da ikke så køn. Ha, du lader dig snyde af hendes kønne fjæs, dumme fedtklub. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Du er bare misundelig, fordi jeg har så store, flotte muskler. En gris, du vrøvler. Jeg sagde ikke. Bare vent.晶晶，一条虎皮腰裙，一根如意金棒，一片忠心耿耿。阿妹，猴王孙大圣，师徒深情，一眼识破真伪，一心扫除妖精。阿妹，猴王孙大圣。晶晶，一条虎皮腰裙，一根如意金棒，一片忠心耿耿。阿妹，猴王孙大圣。一路
奇经，一点是普生情，一眼是破真伪，一心烧出妖精。啊，美猴王孙大圣。Heks vil fange præsten Xuan Zhang og spise ham. Hun forvandler sig til en smuk kvinde, så Xuan Zhang ikke kan kende hende. Men abekongen ved, hvem hun er. Han genkender hende som de hvide knoglers heks, og han slår hende til jorden. Du har slået hende ihjel. Nej. Er du da tosset? Du har slået en uskyldig kvinde ihjel. Nu bliver du nødt til at flygte. Hvordan i alverden kunne det falde dig ind at slå den kvinde ihjel uden grund? Tag det dog roligt. Se en gang. Ved I, hvad hun havde i gryden? Hå? Selvfølgelig dig, der forvandlede grøden, din lumpende abe. Vel, gjorde jeg. Først dræber du hende, og så forvandler du maden til tusser. Åh, almægtig. Mester, hold nu op med at messe. Mester, vær dog barmhjertig. Ja, nu holder jeg op, men jeg vil ikke have dig med længere. Du er tosset, ha? Hvordan vil du klare dig uden mig? Ti nu stille, ellers risikerer du bare, at mesteren begynder at messe igen. Stop nu engang. Den der kvinde, ikke? Hun er jo død nu, så det hjælper ikke noget at messe, vel? Jeg synes meget hellere, vi skulle spise noget mad, og så se at komme videre, før der bliver mere ballade. Jeg tilgiver dig.
Jeg tilgiver dig denne ene gang, men hvis du er ulydig en gang til, så messer jeg 20 gange. Godt. Det er en aftale. Hvad må det, der råber? Mester, tag dig ikke af det. Lad os skynde os. Ja, jeg synes nu også, vi har haft rigeligt med ballade i dag. Det var da sært. Før var lyden bagved os. Nu den foran. Hvor er din mor henne? Hvorfor græder du? Til templet, og nu kan jeg ikke finde hende. Og jeg er så træt i ben. Stakkels barn dog. Gris, du kan bære ham. Nej, nej. Han har sådan en lang næse. Jeg er bange. Jeg gør dig ikke noget. Men så må du virkelig selv om det. Lad mig bære dig. Nej, nej! Vil du have, at jeg skal bære dig, hvad? Nej, men... jeg vil så gerne op på hesten. Det er klart. Mesteren ser også så flot ud. Godt. Gris, sæt drengen op på hesten. Sådan. Du skal hen. Abbe, hjælp mig! Jeg skal nok få fat på dig. Kom bare an.
var dejligt. Gør det lige igen. Hun er forsvundet. Tak, det har vi desværre ikke tid til. Vi skal nå langt i dag. Alle rejsende. Din usle dæmon, hvornår holder du op med at forfølge min mester? Abbe! Abbe, lad nu være med at slå den gamle mand ihjel. Flyt dig, dit fjols! Stormester, hjælp mig! Du rører ham ikke, er du med? Mester, det er knogleheksen igen! Abbe, vil du nu holde op med dit vrøvl og være lidt høflig? Det siger dig, det er heksen. Lad dig ikke narre igen. Om han så er dæmon. Hvad så? Så har han ikke gjort dig noget, og du slår ham ikke ihjel. Det er heksen, og du beskytter ham bare. Først dræbte du kvinden, og så hendes søn. Og nu siger du, at denne gamle mand også er en dæmon. Det vil som ikke undre mig, hvis du også snart siger, at mesteren selv er en forklædt dæmon. Nej! Har du dræbt min svigerdatter og mit lille barnebarn? Så kan du lige så godt dræbe mig, jeg har intet at leve for. Pokkers, sikke dog en redelighed. God idé, gamle. Bliv bare stående, så skal jeg straks slå dig ihjel. Hvad er du for en munk, som lader sine lærlinge slå fredelige folk? Kan du så holde mund? Stans!
Du rører ham ikke, ellers begynder jeg en messe. Gør du bare det. Jeg lader ham ikke slippe. Dengang, mester! Mester! Ebbe, Ebbe, lad nu være, lad nu være! Du slipper ikke! Her! Mester! Oh no, Mester, Mester. Besvimel. Mester, hold op med at messe. Mester, han er din lærling. Den abe er vanvittig. Han vågner. Abe, Jeg har undervist dig. Men du vil ikke tage ved lære. Du har slået 3 mennesker ihjel på en dag. Nu er min tålmodighed opbrugt. Jeg vil ikke se dig mere. Gå. Mester, du går mig uret. De hvide knogler 6 vil slå dig ihjel. Jeg prøver at redde dig. Men du vil hele tiden sende mig bort. Hvordan vil du klare dig uden mig, når du ikke engang kan kende din fjende? Mester... Mester! Han må ikke gå. Tænk på alle de farer, der lurer på dig. Lad ham blive hos dig. Hør på mig. Send mig bort i stedet for. Det bliver sådan, som jeg har sagt. Forsvind så, eller jeg messer igen. Mester!
双，火眼金睛，一条虎皮腰裙，一根如意金棒，一片忠心耿耿。识破深情，一眼识破真伪，一心扫除妖精。阿妹猴王孙大圣，识破深情，一眼识破真伪，一心扫除妖精。阿妹猴王孙大圣，heks har tre gange skabt sig om til et menneske, og er alle tre gange blevet besejret af abekongen, som jo kun tænker på at passe godt på sin mester. Men Xuan Zang forstår ikke, at det var heksen, så han straffer abekongen ved at messe, så den gyldne ring strammer om hans hoved. Det gør så ondt, at abekongen besvimer. Han vågner vist. Jeg har vist dig stor tålmodighed, men du vil ikke tage ved lære. Du har slået tre mennesker ihjel på en dag. Jeg vil ikke have dig som lærling længere. Derfor befaler jeg dig, gå din vej. Mester! Mester! Send ham ikke bort. Der ligger masser af fare og lure forude. Vi kan ikke undvære ham. Send mig bort i stedet for ham. Så er det godt. Forsvind. Eller jeg begynder at messe igen. Mester! Gå så. Godt. Jeg går. Men så fjern først lige det her bånd fra mit hoved. Nej. Jeg kan kun messe, ikke fjerne det. Altså,
Sandy. Gris. Gris. Vær nu forsigtig, når I går, ikke? I må være på vagt hele tiden. Forstår du? Nu er det jer to, der har ansvaret for vores mester. Mester, jeg har fulgt dig, siden du slap mig ud af det dumme bjerg. Og nu forbyder du mig at udføre mit arbejde. Men hør, du må i det mindste tilgive mig, inden jeg går. Tilgive mig. Jeg beder dig. Mester. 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 Så lykke på rejsen da. Til blomster og frugtbjerg. Vismand,
Hvor har vi savnet dig? Storvismand, velkommen! Hvor blev du af? Holdt du dig ikke vagt? Havde du gemt dig? Og hvor er alle de andre? Efterhånden venter vi kun det værste. Da du blev spærret inde under bjerget, blev en masse af aberne dræbt, og vores bjerg blev næsten ødelagt. Som du ser, vokser der ingen frugt mere. Sig mig, hvor mange aber er der tilbage? Jeg vil tro omkring 100. Men jeg troede, at du var på rejse med Sian Chang. Hvorfor er du kommet tilbage? Det er en lang historie. Du behøver vel heller ikke være munk. Det var da bedre, hvis du blev her hos os. Vi har brug for dig. Jeg bliver her hos os. Du skal blive nu her hos os. Det er da godt at være tilbage igen. Og nu må jeg se at få sat lidt skik på det her golde og ødelagte bjerg. Hey! Hvor er Tante Blæst? Og skyskubberdrengen? Far Torden? Hvor er Lyn? Østhavets dragekonge? Det er nok nu. Tak for hjælpen. Nu skal vi nok få bjerget til at blomstre igen.
Gris. Klokken er blevet mange. Kan du ikke finde et sted, vi kan sove? Det skal være bare en smal sag. Jeg går derned og ser efter et godt sted. Sandy? Du passer på vores mester. Og går nu ikke fra ham, vel? Nu er det mørkt. Hvor mon Gris der bliver af? Tja, hvor er det fjolsmund? Hør, en klokke. Der må være et tempel her et sted. Det er en tempelklokke. Mærkeligt. Hvordan kan der ligge et tempel så langt ude i bjergene? Munke skal besøge hvert eneste tempel, de kommer forbi. Lad os gå derhen. Der er vi også i sikkerhed. Ja. Hver hilse. Thank you.
nej. Mester, mester. Der driller mig, din lille gnom. Ja, du skulle finde et sted for natten. Hvorfor ligger du så der og sover? Pas din egen sager. Ja. Hvordan ved du det? Jeg ved mange ting. Dine venner er fanget. Det er løgn. Nej, det er ej. Knogleheksen har lukket dem ind i et falsk tempel og fanget dem. Du lyver? Jeg lyver aldrig. De er i dæmonens hule. Hvor er så dæmonens hule? Det skal jeg vise dig. Godt. Grisen prøver at befri sin mester. Han slås med kong Tiger, men bliver besejret og flygter til Blomster- og Frugtbjerget for at bede abekongen om hjælp. Men abekongen lader som om, han ikke vil hjælpe og sender grisen bort. Grisen bliver rasende og slås bravt med alle de onde ånder, men han bliver dog til sidst fanget. Imens forvandler abekongen sig til flagermus og inviterer heksens mor hen for at spise Xuan Zhangs dej. Hun aner ikke uråd, og det begiver sig afsted til festen. Sandy, det er ikke nogen heldig dag. Hvem skal du først dernede? Du er ældst, kære bror, så det må blive dig. Puh, hvor abe var, så kunne han komme først i. Det er ikke så sært, han ikke ville med. Stop nu lige lidt. Jeg er sulten.
Der sviler os lidt, ikke? Ja! Her, spis! Hjælp! I bliver lavet! Hjælp! Hvor skal du hen? Hov! Sikken en hør om. Væk med dig. Skift. Ja, ja. Væk med halen. Astel til heksens hule. Jamen, Astel! Gris, du vil nok et fjols. Tænk at bruge en rive som våben. Tid stille. Det ved du ikke noget om. Jeg kunne nemt smadre dit hoved med den. Pas på, hvad du siger. Han skal først til gryden. Nej. Bella! Gæsten er kommet. Hvordan har du det? Tak. Godt, mit barn. Rejs dig dog. Gris, det er overhovedet ikke morsomt. Jeg tror ikke, at vi skal dø. Se selv, den gamle dame ser bekendt ud. Hvad mener du? Se godt på hende. Se, vi har fanget Syren Tang. Nej, men dog. Du ved jo nok, lille mor, at når du spiser hans kød, så bliver du udødelig. Du er vel nok en dejlig datter. Du fangede vist også en gris, ikke? Han står lige derovre. Jeg kan bedst lide ørerne. De smager så skønt. Men du har vist ikke tænder i munden til at tygge dem.
passe på, hvad du siger. Men hvis jeg røber dig, så klarer du den ikke. Pas på, at din mave ikke ender som flæskesteg. Tænk ikke på min mave. Der er også andre lækkerier. Kan du så se at holde din mund? Er det der så Xianxiang? Netop. Men sig mig, hvor er abekongen så henne? Han kunne ikke komme. Hvorfor ikke? Spørg ham der. Sig mig, hvor er abekongen henne? Jeg bortviste ham. Jamen, hvorfor det? Det gjorde jeg, fordi han dræbte 3 mennesker på en dag. Hvorfor griner du dog? Jo, for det var mig, der havde forvandlet mig til de mennesker. Hvor er du dog dygtig, min datter. Vil du ikke være så sød og vise mig det? Ja! Ja, viser det, Godt. Sæt jer ned, så skal jeg forvandle mig. Tilgiv mig, at jeg ikke troede på dig, abe. Ja. Ja. Mor? Hvad er der? Sikke dog en datter, jeg har. Må du dog fornøje mig. I dag er jeg så glad, at jeg vil vise jer noget. Det var dejligt. Det vil glæde os. Nu skal I bare se løjer. Skift! Synes I, jeg ligner abekongen?
ligner ham fuldstændigt. Jeg var faktisk helt nervøs for, at du var ham. Hvad? Hvad griner I af? Mor, vi er der selv igen. Jeg er jo mig selv. Når du vil slås. Så. Kom så. Lov til at narre mig mere. Jeg smider din mester, hvis du følger efter igen. Prøv bare, men det bliver ikke nemt. Jeg ved godt, hvordan jeg skal stoppe dig. Så her. Skift. Jeg er frelst. Mesler. Tak. Vær ikke bange. Vent her, imens jeg tager ud og går kål på heksen. Hæ? Thank you.
Mester. Hå? Det er bare de hvide knogler seks. Hå? Mester, hvordan vil du så have, vi skal straffe hende? Det må du afgøre. Godt. Halløj! Vi har dræbt ånderne og brændt hulen. Tak, mine kære lærlinge. Tusind tak. Selv tak. Men kunne du så ikke lade være med at messe igen, hva'? Mester, sæt dig nu op på hesten. Værsgo.轻轻 一条虎皮腰裙，一根如意金棒，一片忠心耿耿。阿妹欧王孙大圣，师徒深情，一眼识破真伪，一心扫除妖精。